Så er vi igen klar med en lille Speedway-film. Og en Speedway-hilsen hernede fra Skovbybanen. Lørdag den 13. oktober blev der afviklet den sidste træningsdag på Skovbybanen for så vidt angår 2018. Jeg skrev i forfilmen, at Skovbybanen ejes af Haderslev Kommune og drives af Haderslev Motorsport. Og jeg bliver jo nødt til at sige, at min beundring, den er stor, hver det forhold, at man har fået Haderslev Kommune til at engagere sig i den her fantastiske bane, som Skovbybanen jo rent faktisk repræsenterer. Ikke nok med, at der er en fantastisk speedwaybane, hvorpå der både kan køres langbane og sidevogn. Men samtidig er der jo også på baneanlægget i Skovby en fantastisk motocross baneanlæg. Jeg skal dog skynde mig at bryde sammen og tilstå, at motocross har jeg absolut ikke noget kendskab til. Det er ikke fordi, jeg ikke har lyst. Det er heller ikke fordi, jeg ikke har haft mulighed for det. Men det har bare ikke ligget lige for at tage del i den meget spændende sport, som motocross er. Og så hænger det blandt andet også sammen med, at jeg havde den oplevelse på Urbanen at se noget motocross helt tilbage under Veteran Games i 2016. Og der forsøgte jeg at filme sådan et motocrossløb. Og jeg bliver bare nødt til at bryde sammen og tilstå. Det opdagede jeg i hvert fald meget hurtigt, at det var lettere sagt end gjort. For det første fordi, at man har ikke overblik over hele banen. Det er et problem. Et andet problem, det er, at der går altså ikke ret mange øjeblikke før, så er det felt, der kører motocross, næsten spredt for alle vinde. Det vil sige, hvor er forenden, og hvem er det, der fører, og så videre, og så videre, og så videre. Og det gjorde i hvert fald, at jeg fandt ud af, at det blev nok ikke motocross, jeg ville gå ud og filme alt for mig i dag. Og det er jo forklaringen på, at der jo praktisk talt ikke tale om, at vi har lavet en motocrossfilm på noget tidspunkt. Det er ikke fordi, at viljen ikke er der. Det er heller ikke fordi, at lysten ikke er der, men det er mere fordi, at det er altså en motocross eller motorsport type, som er meget, meget svær at dække med et kamera. Og så er det jo lige det lille forhold, at vi er jo kun hobbyfotografer, og vi har kun et kamera med, når vi er ude. Og derfor virker det i hvert fald meget svært at lave en rimelig god dækning af et motocrossløb. Derimod er det jo langt lettere at filme en speedway-match, eller som her, noget langbanekørsel. Fordi der kan man trods alt kvært i forhold, at man har overblik over hele banen, der kan man følge fronten og bagenden. Det er dog overkommeligt og også overskueligt, medmindre der naturligvis er tale om, at der bliver for stor afstand imellem den forreste kører og så den bagerste. Men det er så et helt andet problem. Naturligvis har jeg også filmet noget motocross under mit ophold på Skovbybanen den 13. oktober. Men da jeg så kom hjem, og jeg uploadede mine optagelser til min computer, og så de optagelser, så måtte jeg jo med det samme indrømme over for mig selv. Jamen, kære Torkel, hvor er hovedet, altså hovedet henne, og hvor er bagenden henne på sådan et heat i motocross? Det har jeg altså svært ved. Det beklager jeg meget, men jeg har altså taget nogle klip med. Det skal I ikke være i tvivl om. Og så fandt jeg jo selvfølgelig ud af, at mange af dem, der kører langbane, er jo trofaste genganger for speedway-sporten. Det er jo nogen, som jeg har mødt adskillige gange, og det glæder mig overordentligt meget at se, og især opleve, at de altså har en sideinteresse, nemlig langbane. Og samtidig så har jeg jo også opdaget, at vi i Danmark har et sidevognsdynasti. Ja, det lyder vældig flot at kalde det et dynasti, men der er jo faktisk tale om en konstellation af to familier, der faktisk på det nærmeste bærer den danske del
af sidevogns speedway. Den ene fløj er familien Frederiksen. Her er det Mike Frederiksen, og så er det søsteren Ditte Frederiksen, og så har vi jo broren til Mike, storebroren, der hedder Dennis, som også kørte sidevogns speedway på Skovbybanen den 13. oktober. Og så har vi også, ikke at forglemme, Stinus Lund. Hvis far Ville Lund er her på Skovbybanen. Stinus, han har også kørt sidevogns speedway. Men Ville Lund, Stinus' far, fortalte mig, at han nu var begyndt at køre sidevogn under motocross. Det har jeg så aldrig set, end siger hørt om. Men det må bestemt være en spændende métier at gå i lag med. Men jeg bliver nødt til at sige, at jeg synes, det er utroligt tabert gjort, at Mike Frederiksen, Ditte Frederiksen og Dennis Frederiksen, og så deres respektive partner, Sandsække eller hvem det nu måtte være, at de altså deler, om jeg så om sige, den der fantastiske sport, der hedder sidevognskørsel. Det er ikke bare yderst charmerende og spændende at kigge på, men det er sandelig en sport, der virkelig koster mange, mange penge. Jeg har ikke fuldstændig klarhed over, hvor meget sådan en speedway sidevogn, den koster med hele det nødvendige opsæt, den nu skal have. Men jeg vil ikke blive svor forbavset, hvis den sniger sig op i nærheden af mellem 80 og 100.000. Jeg kender som sagt ikke det nøjagtige tal, men det kunne godt risikere at ligge det leje. Og det siger jo sig selv, at det er virkelig noget, der trækker økonomiske tænder ud af et budget, hvis man skal spendere så mange penge på en hobby. Det er jo den rigtige betegnelse at kalde det en hobby, fordi der er jo ikke nogen i Danmark, der kan leve af at køre sidevogns speedway. Man kan nok køre i udlandet måske, og af den vej tjene nogle penge, men jeg tror altså ikke på, at man kan køre i udlandet og så tjene så mange penge, så det kan dække de omkostninger, der er knyttet til at købe sådan et køretøj, som en speedway sidevognsmaskine jo er. Men jeg synes, det er utroligt tabert gjort, at der er nogen, der har så brændende en lyst til at køre sidevogn, så de investerer så mange penge og så meget tid i så herlig en sport, som sidevogns speedway jo ret beset er. Så har vi her nogle af de optagelser, jeg har lavet for motocross-delen. Og jeg forsøgte virkelig, det må I så tro mig, eller I må lade være, men jeg forsøgte virkelig på at holde styr på, hvem der var hvem. Men jeg fandt meget, meget hurtigt ud af, at det lykkedes mig altså ikke specielt godt. Det er jeg naturligvis meget ked af, både på vegne af jer, der skal se min film, men bestemt også på vegne af dem, der kører i det her match, som der vil jeg tale om. Altså, men jeg håber, at de kan kende sig selv, for jeg kan altså ikke fortælle, hvem de er. Det kan jeg i øvrigt heller ikke med en del af dem, der kørte langbane. Fordi jeg kender altså ikke dem alle sammen. Jeg tror nok, der er nogen, som jeg i hvert fald ikke har navnene på. Men jeg håber så til gengæld, at de kan kende sig selv. Det er jo dog imod væk det vigtigste. Og jeg har nyt at være på besøg på Skovbybanen. Og jeg var der langfredag i 2017. Og det har jeg absolut ikke glemt. Men jeg er også nødt til at sige, at jeg har virkelig dårlig samvittighed over, at jeg ikke har været dernede siden. Men som sagt, nu var jeg der lørdag den 13. oktober, og det må jeg sige, det var en kanon oplevelse. Så skrev jeg lidt sammen med Mona Frederiksen, der er mor til Mike Frederiksen og Ditte Frederiksen, og hun skrev så til mig, at hun synes, det var synd, jeg var gået over i et hjørne, eller et sving på banen. Fordi på den måde, der mistede jeg noget af den fantastiske social kontakt, der naturligvis var i ryttergården. Og det er fuldkommen rigtigt iagttaget af Mona Frederiksen. For naturligvis mistede jeg den fantastiske mulighed for at være i kontakt med alle jer, der var på Skovbybanen lørdag den 13. oktober. Men der var en ganske bestemt grund til, at jeg valgte at tage over i det der første sving dernede på Skovbybanen. Det skyldes, at jeg startede jo med at lave nogle optagelser på langsiden, derover hvor, om jeg så om sige, alle bilerne og telte og hvad der ellers, og campingvogne og så videre var, og jeg fandt bare hurtigt ud af,
at når de der langbanemaskiner og sidevognsmaskiner, de kom drønende på langsiden på Skovbybanen, jamen, jeg kunne bare ikke nå at fange dem. Det er jo simpelthen komplet umuligt. Jeg har jo filmet utrolig mange F-16'er i min tid, og de er også utrolig svære at fange. Det vil jeg bare fortælle jer med et videokamera. De kommer drønende afsted på himlen over Danmark, som en raket altså, men det gør de der stedende til langbanemaskiner og sidevogne også. Så dem kunne jeg bare ikke fange. Og så spurgte jeg mig lidt til råd, så var der en, der sagde, jamen, hvis du nu kører derover, så kan du lige tro, så kan du se, og så tænkte jeg, yes, det gør jeg. Men jeg beklager, Mona Frederiksen, du havde fuldkommen ret. Jeg mistede meget kontakt med alle jer hyggelige mennesker nede i, om jeg så om sige, Ryttegårdsområdet. Men til gengæld, så fik jeg nogle fantastiske billeder. Og det er jo at vælge imellem pest eller kolera. Sådan er det altså bare. Og prøv nu lige at se her. Der kommer Mark Frederiksen og hans sandsæk. Er det ikke fantastisk? Og så var de så søde, så de kørte altså ikke ret stærkt, så jeg kunne nå at fange dem. Men, de må også gerne køre stærkt, for der, hvor jeg står lige der, der kan jeg altså også nå at fange dem. Det skal I bestemt ikke tage fejl af. Det var jo derfor, jeg kørte derover. Det var jo for, at jeg kunne få nogle rigtig gode billeder, som jeg så kunne dele med alle jer dejlige mennesker bagefter. Det håber jeg, I vil tilgive mig. Med disse ord, så vil jeg ønske jer alle sammen en herlig, herlig vinter 2018-2019. Og så vil jeg sige jer alle sammen tak for nogle fantastiske, hyggelige timer i løbet af 2018. Jeg håber, at vi kan fortsætte at have det så hyggeligt og rart i 2019, som vi har haft det i 2018. Kan I alle sammen have det godt, og tusind tak, fordi I er så flinke og så rare at kigge med på vores film. Mange, mange hilsner fra Bente, Martine og Torkel Brunsbjerg i Skjern. Hej, hej!